Fortæl dig på den rigtige ting. Der var en kraftig en. Nej. Var han det? Nu giver jeg ro i dag, Jan. Du har ramt den hvide, det er rigtigt. Hvad siger Jan til at bruge kaffe? Jo tak, hvis du har det. Det var ikke dumt. Ikke for mig, så går I så. Nej, jamen jeg har ikke puttet noget i. Nej, det var fandme godt. Det. Der er ikke nogen vitaminer. Det er fandme godt. Tak for det, Uwe. Det er cola, tak. Bare så nemt. Ja. Du ramte af, at jeg blev inde på tankstationen ved Hjallov. Når du skal have en cola, jamen for helvede, der er jo fan med 15, ja, 16, der er 15 forskellige slags. Ja, det er rigtigt. Zero og ja. Max og med alle mulige underlige citrus smag. Ja, det er absurd. Der er en coke, så er det godt. Ja. I har noget drik. Det er en cola. Hvad er det? Ja, en cola. Og du skal bare have cola. En cola? Ja. Almindelig cola. Uden citrussmag. Uden citrussmag. Ja. Den rene er varme. Ligger lige i stedet. Ikke lige.
tredje mand i Frederikshavn. Så han kommer lige ja, lidt senere. Det må jeg ikke håbe, han har ramt. Det er tiden bevise. Ja, det er jo det. Når vi ser manden. Det kan man jo hurtigt vide. Det var langt. Jeg ser gerne en
en fair kamp uden slag under på spillestedet. Ingen slag under spillestedet. Nej. Det kan ikke lov, der kommer en enkelt krise. Nå. Så er vi forberedt. Kan man vente der, om der er været noget? En ny kejler. Ja, det sagde sådan et stykke, sådan et stykke træ, så den kunne ikke stå ordentligt. Thank you.
til venstre. Det er godt, at jeg nåede til gode i den. Jamen ikke. Der er altid to chancer. Jævlig. Kasper 36. 36. Nej, jeg skulle helt uden fjerde indgang, før der kom en pris. Thank you.
tåle det 14 grader. Ja,
Har du ikke? Nej. Det kan du sgu altid sige. Det der, det er en af jeres favoritter. Ja. Thank you.
Jan, nu skal jeg være. Ja, det. Det er ikke første gang, du taler det. Nej. Jeg kæmper. Tyve. Det er den engang direktør. Det er fandme også godt. Du dykker den røde, vil ikke? 28. Nej. Nu kender dig, mor. Bedst ved den her kamp indtil videre, Martin. Det er musikken. Du tror ikke nyde musikken for mig.
du er kommet hjem, Kim. Det var godt, du kom hjem. 6. Så
var sgu svært igen. Ja. Der er ingen lock i dag. 66. Ja.
Skulle så. Det er det helt sikkert. Thank you.
synes jeg, det er. Hvis du skal op, så er du nødt til at... Og det er første gang. Ja. Kasper, 10. Du glæder, du kan få dig snakket.
lidt valg. Ja. Du må selv bestemme, om du vil trykke den ene eller den anden vej. Det er lige tynd nok, den der gym. Må der servere? Hvorhen? Thank you.
Hvor nemt kan det være? Ja. Hvor svært kan det være? Den tager vi lige, når de andre de er kørt. Der er nok to flasker i dag, så I ikke kunne... Eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg har drukket en flaske selv, inden jeg kom. Det skal jeg ikke ved, jeg kom. Kom nu. Ja. Det var det, vi snakkede om, Lars. Sidst du var, der lavede du 308 på det her bord her. Ja, lige, det gjorde du ikke i dag. Det gjorde jeg ikke i dag. Jeg lavede 54. Ja, der var en 312. Der var jeg godt kørende. Ja. Men det var det sidste, du kom med. Jamen, det var nemlig det, det var. Jeg var lige startet, man skal jo ikke... Du tror, jeg tager det. Du er heldig. Man kan være heldig. Nej, der er ikke noget, der er sikkert i det her spil her. Så stod du kørt der, hvor jeg stod. Jeg tror, du var skabt en gang. Jeg havde fuldstændig skidt. Jeg tror ikke, jeg havde fået det. Men der kan du se, Lars, det er slet ikke nemt, når man skal spille først. Det har jeg fået, men jeg ved ikke, hvor mange år. Den for bare rundt, den røde, jeg havde gjort. Det er det ikke styr på den. Og hver gang. Løber lidt, så. Linjeballer. Det var din, jo. Det var Hauge Bibel. Det gør jeg faktisk. Ja, det kan nok roligt, ja.
tænder, kan så kan man lige suge noget. Jeg håber, du suger. Det gør jeg også, for det er... For det er slut, når kampen går i gang. Nå, ja, ja. Sæt det kone til dig. Du kan lige, jeg kan lige sætte den der for mig. Han skal jo også med, hvem der har, har nøgle, eller den der brik der. Ja. Der er i hvert fald flere sår på, og ved, ved hvem der har den? Ja, jeg ved den her, ja. Det er prøv at høre, hvem fanden der har den. Ja, han ved, hvor mange der er, ikke? Jo, men der var både nogen Morten, eller Morten Sim, og et eller andet dengang, så det er jo, den er jo rigtig gammel. Han var ikke, den er. Men han stadigvæk har sin, det tror jeg, jeg skal. Ja. Thank you.
God mad. God mad. God drinks. God drinks. Dejligt. Når du bliver gift, Jim. Nej. Nej. Det er mange år siden, ikke? Jo, jo. Det er for ny. 140. Til at starte på. Ja. Nå, på hånden. Ja, det er ikke ordentligt. Er du klar, René? Ja. Så må vi blive til det. Ja. God kammerprogram. Du kommer for sent, og så står der bare sådan en spil. God kamp. Så starter.
50. Fire 50.
86 til Kip. Man kunne have været heldig, ikke? Thank you.
80.
Jørgensen.
plads. Ja, det skulle være også fyldt. Enig om der var et vandet her, ikke? Ja. 16. Ja, det er der fandme ikke der. Nej, det var det. Det kunne jeg godt se allerede, der er stødt. Det er svært, den der. Hold nu. Ja. 28. Til Kim. Yeah.
lige den der. Ja, det er lige snart, du snakker om sjoveren. Ja. Ikke? Så er den sgu i hul. Det giver mening på en eller anden måde. Så kæld. Hvor er det nu? Det er ved at være sidste. Ja. Det er ved at være sidste udsnit. Thank you.
er sat med tæt på det her. Jeg ser også 4. Okay. 6. Nej, det var andet sted. Ja. Hvor var der? Hvor var det? 10. Og nu gik der. Jeg må forstå, det er fordi, han havde 24. Jamen, det kommer. Nå, er det det? 10. Hvad er det første? Det det er også udturen. Ja, det er det. Der er ikke rigtig noget, der vil i det. Og sag, du kan stå der. Den her fandme har været på sin plads. Ja. Det har været mig, så jeg tager den. Så håndbærer jeg, kunne jeg sgu ikke finde på, hvad jeg er. Sådan der. Ej.
får lidt en tank, ikke? Men jeg kan altså ikke det der fine tøj, du kunne. For satan. Yeah.
Han passer ikke i min tøj. Ja. Han er ikke mange, der tager fejl. Nej, så vil de i hvert fald nu få bøfse. Ja, så skal de være sig.